Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag er drengerøvs dag sammen med Footed. Vi tager en tur på Mac'en. Jeg har godt tænkt mig at prøve den her nye homestyle bernæse. Det var faktisk nogen af jer i den sidste vlog, der spurgte, om jeg godt kunne prøve smage den. Og lige inden jeg starter vloggen, skal jeg også lige gøre reklame for den her surstrømning, som jeg spiser sammen med Footed. Mangler kun 250 subs, så spiser den her. Vi skal altså op på 51.000 subs. Ja, glæder mig ikke. Det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. I dag, som sagt, det er bare en hyggedag sammen med Footed. Glæder mig rigtig meget. Det er et stykke tid siden, vi har set hinanden, så lad os komme i gang med vloggen. Goddag, Fie. Hej. Kæft, du ser godt ud i dag, mand. Ja. Så er det spændende, om der er mange mennesker deroppe. Jeg synes, sidst vi kørte forbi Mac'en på sådan en søndag der var der bare... Altså, her ved Gentofte, det var helt... De har jo lukket helt af til det, fordi at man ikke kan komme ind, så har de lavet sådan... Hele parkeringspladsen har de lavet til sådan en... Ja, præcis. En vej ind til drive-in. Goddag. Goddag. Hvad skal jeg? Hvad var det, Homestyle Bernays. Skal vi have to cheeseburger også, så en tasty cheese, så en box med tops. Hvad har du lavet, mand? Jamen altså, tingene, man har jo kraftet med, man har kopper og alt muligt screen protector på. Det er bare fedt finger, mand. Men altså, så alligevel så rammer den. Det var bare, og den står også og flimmer, og så er den bare helt smadret der på midten. Ja, det er lækkert. Det vil jeg købe til at få. Det er sådan nogle, ikke pornoblade, men sådan en tegneserie, lidt frække tegneserie. Er du så sådan en frække en til lige? Ja, er det lige til, okay. Når du er ude på toilettet lige og hyggeligt? Ja, jeg så tænker, at de skal bare være ude på toilettet der til drengerøvne der. En halv humør time. Jeg var lige sådan en genbrugsforretning at købe den der. Ej, hvor kæft, mand! Flot indpakning af det hele, hva'? Hold kæft, det er luks, du! Jeg lige have first impression look her. Nå, har du fået det helt store øjeblik? Har du smagt? Du havde ikke smagt den med? Aldrig nogensinde. Du venter simpelthen, sagde du? Ja. Den ser lidt godt ud. First look her. Altså, den ser ikke lige så godt ud som på TV, vil jeg sige. Der er en lille smule skuffet, men det er jo selvfølgelig ikke ham, der har lavet den. Men bøffen ser faktisk meget... det ligner sådan rigtig... Oksebøf, ikke? Mm-hmm. Lad os prøve. Okay, det der dressing, der er i bunden der, det er sygt lækkert. Det er sådan... Det er ligesom brun sovs eller sådan. Det har lidt den der fornemmelse der, ikke? Ja, det er smart, mand. Hvis vi laver den der madbåd der, ikke? Så skal vi lave noget, der minder om sådan en burger her. Hvad skal der ske, Fult? Hvad skal vi se? Jamen, vi skal jo se Brøndby FCK nu. Derby. Helt simpelthen, mand. Det er godt. Ja. Og kramsen er en dag. Skal vi se, hvad jeg har bestilt. En cheeseburger. Jeg er sgu da lidt smådyrt for en burger. 60 kroner alligevel. På en homestyle. Når man ikke gider at drikke Zero. Så er der lige refill, gratis refill hos Randy. Siger det bare. Eneste rigtige at drikke, ikke? God burger, Fult. Jeg sidder lige... Jeg kunne huske at spise det hele. Du skal have sådan en på din bil, mand. Og så kommer den. Der kommer. Kan vi lige få os op? Mors hjemmelader. Er det mors hjemmelader? Ja. Det var lige de sidste, der var. Ja. Åh, igennem! Åh, stolt ud. Kommer den. Jeg tager den bare hele vejen selv der. Det er godt sparket. Så blev det sgu til en Brøndby-sejr. Det var lækkert. Nu tænker vi lige, at vi vil ud og flyve lidt drone, fordi det er blevet forår. Og det er ikke så meget, jeg har fløjet, så jeg savner faktisk at flyve lidt drone. Jeg synes, det har været lidt for dårligt vejr til det på det seneste. Men ja, nu tager vi lige ned til Strandvejen, og så finder jeg et lækkert spot. Hej, jeg er på. Hej. Vi lige sidder her og panelsnurrer. Thank you.
Kan du komme godt hjemme? Det er det. Vi ses lige pludselig. Så er fotet taget hjem. Det er næste dag. Det var en rigtig hyggelig dag. Den sidste blog, der snakkede jeg om, jeg ville få et nyt objektiv. Og det har jeg fået nu. Det er det her Sigma. Jeg sætter lige fokus, så I kan se det her. Det er et Sigma 35mm 1,2. F-stop. Det sidste stykke tid har jeg leget rigtig, rigtig meget med det her objektiv og blevet virkelig, virkelig forelsket. Det er et vanvittigt portrætobjektiv, og det kan bare lave sådan en helt skør sløring i forhold til ens portrætter. Så ja, jeg har virkelig optur faktisk over det her objektiv. Det er virkelig, virkelig godt. Derfor vil jeg også gerne lige vise lidt billeder med det her objektiv. Det kommer her. Baggrundsløring, det her objektiv kan lave, det er fuldstændig vanvittigt. Blandt andet de billeder tog min mors kat her den anden dag, der kan I virkelig se, hvor sløret baggrunden er. Det giver bare en dybdeskarphed i billedet, som er sådan helt unikt og et helt specielt signaturlook, som jeg mener kun, at det her objektiv, det kan, eller meget få objektiver kan i hvert fald, helt ned i det her f-stop 1,2. Der er en del af jer, der har efterspurgt, at man kan købe mine fotografier. Det var faktisk ikke så længe, så er der mulighed for at købe min print med en lille signatur, hvis man gerne vil have det. Det skal jeg nok fortælle mere om på et tidspunkt. Det var ikke så længe før, at det kommer i stand. Ellers nogle andre nyheder her på kanalen. Jeg har i et stykke tid snakket om, at jeg skal til Grønland og lave nogle film der. Og ja, der er lidt nyt i sagen. Desværre så er min ansøgning ikke gået igennem til Grønland. Så jeg kommer ikke lige til Grønland lige i den her omgang. Det bliver først en gang til sommer, når de åbner op. Jeg havde ansøgt en arbejdstilladelse derop, men den er desværre blevet afvist. Så ja, det bliver ikke lige den her omgang. Muligvis så bliver det sene forår eller tidlig sommer. Det håber jeg i hvert fald, det krydser jeg fingre for. Men jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Jeg håber, I nød vloggen i dag. Og husk også at subscribe. Kom ud og sig til jeres venner, de skal komme ind og subscribe her på kanalen, så vi kan komme op på de her 51.000, så spiser jeg det her surstrømning sammen med Futte. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.